det var en god serve. Ja. Godt, Sisse. Godt, Sisse. I er skide gode. Du skal bare ikke røre. Man skal ud på den anden. Får vi den? Ja. Yes. Jeg kiggede. Det rammer der med den her, ikke? Nej, du skal ramme den der. Skal du lave en lille skål? Jeg skal ikke styre den her. Jo, det er jeg, der rammer den der. Okay, jeg prøver. Vi er klar. Bare lige ud. Yes. Ja, ja. Ja. Nej, jeg er altså ikke. Nej. Hoppa! Ej, undskyld. Sådan, skal jeg bare Jeg var til at vide på. Jeg troede, den var ved at ryge over. Ja, det må du gerne. Jeg skal bare slippe for at røre den så meget. Nej. Den var inde! Ja, det var hækken, eller hvad? Jo, for det. Prøv at se her. Den er sten. Så var den altså ude, så var den ude. Så var den pænt meget ud. Kan jeg se? 2-2. Okay. Det kan du. Okay. Yeah! Nej. Det var flot. I at interviewe her. Altså, I kom jo egentlig meget godt fra start, ikke? Jo, det må man sige. Altså, jeg synes, at vi er rigtig gode til at bruge hænderne især. Lægger vi meget vægt på, og vores taktik, den er helt i top. Var det overraskende for jer, at I kom ud i 3 sæt? Eller ville I have regnet med at vinde på 2? Ja, jeg vil nok sige, at vi havde jo nok regnet med at vinde på 2, men på den anden side, så var det jo også meget godt, at spille mod Silja og Kasper, det har vi jo taget som en udfordring. Og vi nu har man jo læst meget i medierne med jeres forhold mellem Sara og Sisse på jeres hold, og der har været sådan lidt, du ved. Jeg synes, det gik da meget godt i spænd i dag. Men har I forliget om de ting, vi har læst om? Ja, jeg synes ikke, man skal lytte så meget til rygter, vel? Og jeg synes, at man skal se på spillet, og det er spillet, der er i fokus, og ikke så meget vores... Hvor er det, du kommer fra? Det skal man ikke komme